Vi har en fra Bulgarien ansat herude, som der er min højre hånd, souschef Dian. Og så har vi Fatma, som der er opvasker herude, som der er fra Tyrkiet. Og så har vi Amin, en flygtning, som der kommer fra Syrien. Og så har vi ansat Bettina i flextid. Og Bettina er dansker, har haft rigtig mange problemer personligt, og er kommet rigtig, rigtig godt ud af det. Jeg blev syg i år 2010, og var syg i et år, og så kom jeg så via Ishøj Kommune på sådan noget ressourceforløb. Og så bedte jeg om, at de skulle kontakte ISS, om at jeg kunne komme i flexjobs. Jeg stod rent faktisk og manglede en fuldtidsansat, og så tænkte jeg, at vi gør noget andet, og så tog jeg fat i ISS jobudvikling, og så havde jeg en rigtig god snak med en konsulent derindefra, som der kom ud, og så fandt vi ud af, at det kunne måske være en god idé at så tage en fra morgenstunden af, hvor jeg har rigtig travlt, og det blev så Bettina, og så fik jeg en polsk mand, som der så var der om eftermiddagen, så han kom lidt op ad eftermiddagen. Derfor så splittede vi en stilling ud i to, så der er plads til alle. Vi er en virksomhed med over 7.000 ansatte i Danmark. Vi har et stort behov for at rekruttere, og vi har et stort behov for at rekruttere forskellige mennesker med forskellige kompetencer. Og vi har en dokumenteret viden om, at det kan betale sig for os at sammensætte vores team med forskellige mennesker i forskellige aldre, med forskellige nationaliteter og med forskellige kompetencer. Jeg bliver behandlet som flexer, ligesom jeg var fuldtidsansat. Og det har jeg ikke mærket de to andre steder, jeg har været, at der blev taget hensyn til, at man var flexer. Men det gør de her. Men jeg føler, ligesom jeg arbejder 37 timer. Altså kammeratskab her og virksomheden ISS, at de tager hånd om os. Da jeg så Bettina første gang, der var jeg rigtig, rigtig, rigtig nervøs for hende. Der var simpelthen ikke noget livsglæde i hende, og jeg tænkte, det bliver en svær opgave. Da jeg kom i ressourceforløb og startede herude som praktikant, fik jeg det meget bedre med mig selv, og jeg går ned i medicin til det halve. Bettina var på en masse medicin og havde taget en masse på. Og jeg tog smertestillende piller, det tager jeg heller ikke mere, og jeg tabte 15 kilo, mens jeg har været her. Og vi får vendt Bettina til det her super søde, dejlige mennesker, som der bare vågner hver morgen og er en stor fest, altså. Det er ligesom en start på et ny frisk liv igen for mig, eller en ny begyndelse.